Goddag og velkommen til Dugdråbesalen på Tierens Rede. På denne meget smukke forårsdag vil jeg begynde med at tale om noget rigtig grimt. For der er ikke kun virus i luften, der er også kaos, forvirring, retningsløshed, overdreven bekymring og måske ligefrem dødsangst. Og de her følelser, de er også smitsomme. Vi kan måske ikke gøre noget ved virussen hver især, men vi kan gøre noget ved de her følelsesmæssige tilstande. Og som jeg vil beskrive det, så kommer det fra det, jeg og andre, der beskæftiger sig med psykologi, kalder det kollektivt ubevidste. Og hvad er det? Som navnet antyder, er det kollektivt, altså fælles, og det er ubevidst, det vil sige, vi forstår ikke rigtigt, hvad det er. Men måske kunne jeg jo beskrive det på den måde, at vi alle sammen kender forskellige steder, knytter sig der sig forskellige stemninger. Der er forskel på at opholde sig i en smuk kirke, til en fodboldkamp, et diskotek, hvor alle er fulde og skæve, eller vi kender det fra forskellige steder i naturen, hvor der kan være en særlig energi. Det kunne være billeder på det kollektivt ubevidste. Men lige nu har jeg lyst til at vise jer et billede af det kollektivt ubevidste. Og det billede, det er taget fra maleren Hieronymus Bosch, som har lavet et maleri, som mange kender, der hedder Lysternes Have, og en del af det maleri har en sektion, der hedder Helvede. Og i det helvede, der ser man groteske, forvredne, mærkværdige, menneskelige og knap så menneskelige skabninger. Når man ser de billeder, så må man undres, så må man tænke, hvad vil maleren? Hvad foregår der mon inde i hans hoved? Er der noget galt med hans hoved? Det ved jeg ikke, om det er eller var, men jeg tror det egentlig ikke. Jeg tror, han har kunnet se, hvordan det kollektive ubevidste ser ud, når det er i en rigtig dårlig tilstand. Og den her coronakrise aktiverer det kollektivt ubevidste, så den nærmest strømmer over sine bredder. Nogle har sværere ved det, for eksempel psykisk skrøbelige mennesker. De kan få det dårligere, end de plejer. Der kan også være nogle børn, der reagerer, fordi børn tit er sensitive og åbne på forskellig vis. Og endelig er der det, som vi kalder helt almindelige, sunde, rationelle, velfungerende mennesker, som langt de fleste er. Men også de rationelle mennesker kan blive irrationelle i disse tider, og så går der en galop afsted efter gær og toiletpapir og Nutella og dåseøl og den slags ting, som man umuligt kan overleve uden. Det kollektivt ubevidste, som det ser ud i det her Hieronymus Bosch-billede, er en slags kollektivt mareridt eller en kollektiv angst. Vi kan finde et billede på den personlige angst, og det kan vi gøre i en Harry Potter-film, hvor professor Lupus lader hver enkelt elev se sin egen største angst i et spejl. Og på den her måde kan vi sige, at coronakrisen er et spejl, som spejler både vores personlige angst, men også den kollektive angst. Og hvad kan vi gøre ved det? Det vil jeg så prøve at snakke lidt om. Hvis angsten kommer til en, så vil mit råd faktisk være at tage imod den. Og det kan lyde paradoksalt, men du skal tage imod den for at kunne slippe den. Kun det, du kan tage imod, kan du også give slip på igen. Og det vil sige, at du skal lade det strømme igennem dig. Du må ikke holde på det, du accepterer, at det kommer. Det tager bolig i dig for en kort bemærkning, og så strømmer det videre. Det kunne måske også hjælpe at tænke, de billeder, som jeg ser nu, de er ikke mine. De er i hvert fald ikke mine alene. De er kollektive. De har at gøre med mange andre menneskers tilstand. Det her skal jeg ikke bære alene, for det er ikke mit alene. Det kunne være nogle indstillinger, man kunne have. Så kunne jeg også nævne tre konkrete ting, man kan gøre. Man kan være ekstra opmærksom på sin hverdag.
Fordi nogle menneskers hverdag er noget anderledes, end den plejer at være. Og hverdagen, det er rutine og tryghed og gentagelse, og det er noget af det, der gør, at man kan genkende sig selv i sit eget liv. Det, man må gøre nu, det er at arbejde på, at hverdagen den bliver tryg og genkendelig. Men det er også en god lejlighed til at se sin hverdag efter i sømmene. Er alt egentlig, som det skal være? For lige nu bliver posen rystet. Og når posen bliver rystet, kan man få øje på nogle andre ting. Et andet forslag, det er selvfølgelig, at man hjælper dem, der har brug for hjælp. Og det er der mange, der har på mange forskellige planer. For eksempel også dem, som måske ikke skriger op, men som trækker sig tilbage i ensomhed for at beskytte sig selv, ikke bare mod den konkrete virus, men også mod alverdens stemninger og billeder, som jeg talte om før. Og den tredje ting, den henvender sig specifikt til mennesker, som har en åndelig praksis eller en meditation af en eller anden art. Det er ikke vigtigt, hvilken slags meditation eller praksis. Hvis man har tillid til den, så er det nu, man skal bruge den. Fordi det er nu, den kan hjælpe en med struktur, håb og perspektiv. Og det er struktur, håb og perspektiv, man kan bygge op for sig selv. Det kan man give videre til andre. Ligesåvel som den angst, man ikke kan håndtere, kan man give videre til andre. Det er ikke kun de vanskelige ting, der er smitsomme. Det er også de gode ting. Man kunne måske forestille sig, at hele den her coronakrise kunne hjælpe til en form for åndelig opvågning, eller at nogle mennesker intensiverer deres spirituelle indsats. Ikke på bekostning af alle de konkrete og fysiske ting, der skal gøres, men som en del af den ekstra tid, nogen måske har i øjeblikket. Det ville være rigtig skønt. Vi kan ikke være sammen, som vi plejer. Men vi skal være sammen alligevel. Så vi skal finde en anden måde at være sammen på. Det er noget af det, vi kan lære i disse tider. Og det handler måske om at flytte fokus fra noget personligt, mig og min familie, mig og mine venner, til noget mere alment menneskeligt. At vi kan være mennesker sammen, selvom vi holder os på behørig afstand af hinanden, så indånder vi den samme luft, men lidt på afstand i disse tider. Forstå, at vi står på den samme jord. Vi er i den samme virkelighed. Vi har de samme vilkår. Mindre personligt, men ikke mindre værdifuldt.